nu, Ivan. Du kom inden klasses time og sagde... Nå, ja, Ole. Det er fordi, du ved, når jeg kører taxa, ikke? Om aftenen, når jeg kommer hjem, ikke? Ja. Så er jeg ordentligt træt, du ved, ikke? Så jeg skal sove. Men du ved, ham der dyrede herovre bjørnet, ikke? Han slår mig som en bjørn, du ved, ikke? Maja, jeg kan ikke sove. Jeg kan ikke koncentrere mig om min søvn, du ved, ikke? Det har jeg sgu godt nok lagt mærke til. Åh, ja. Han siger til mig... Maja, jeg tænker måske, han er ved at blive kvalt eller sådan noget, du ved, ikke? Du må gøre noget ved det snakkeri, Morten. Det er nogle grusomme smalle åbninger, du har. Han har snot i næsten. Hva? Du skal fandme have noget næseplaster, der vil via næsen ud som en neonæste. Så kommer der luft op igen.